Men sød ven, desværre. Nej. Nå, men så nu kommer det der søde ven der igen. Ja, søde ven der. Jeg står der. Kan du godt sige Sara? Hvem er ham, der er den søde ven? Det er mig. Ja. Det er min stemme. Den er så sød. Jeg er så sød. Se, søde ven, ikke også? Det kan du godt sige, der er forskel på os to også. Mener du det? Jeg er rimelig sikker på, at Ja, jeg kan fandme, at der er forskel på os to, mand. Du skulle lige høre med ørerne i det. Hvor satan lige væk, Pio. Jo, men at du alligevel fandt ud af, at der er forskel på os to, det Jamen altså, det var sgu da dig, der kæftede op, ikke? Ja, det er mig, der kæftede op, det er rigtigt. Der er snakket om en klamydia, Kenneth, og du ikke har noget livsfejl. Jamen, det er lige præcis det, jeg ikke har, men jeg sidder hele tiden og har klamydia, Kenneth, på Skype, og jeg ved ikke hvad, og sidder her og siger, jeg kender ham der, Dimsen der, med det der mærkelige emo-billede. Ja, fedt. Og lidt for meget information næste gang. Vi gider ikke høre din livshistorie. Men fedt indenfor. Ja, det er fordi, han har fået kærlighed. Ja, er han den der lille sure gut der med det røde hoved, eller hvad? Ja, det, jeg ved ikke, hvad det er. Er det ikke klamydia at finde, eller hvad? Ja, det jeg er ret sikker på det. Kender du nogen, der har klamydia? Ja. Jeg sagde, at du skulle også have Hvor satan. Fuck, hvor er det godt sagt. Var det mommy? Din mor? Ej, det håber jeg. Er der nogen, der har klamydia? Ja, det må være dig. Ja, det har du. Så hold sådan her inden der, det er sikkert. Hej, jeg kommer til at sove. Ja, du skal altså nødt til det at tjekke. Du skal ikke snakke med folk med klamydia, det er helt sikkert. Ja, det skal du fandme ikke, for det smitter. Han er mødt sig selv, han sagde det. Det skal du ikke. Det smitter, selvom du ikke har sex med dem. Det smitter ud af munden på dem. Ja, du skal passe på. Det smitter sgu ud af luften. Det er ikke bare seksuelt, det kan du. Er du så slemt, så... Ja, det er fuldstændig. Det vil være, jeg tror, hvis du bare prikkede til dig i panden, ikke også, så lige så eksploderede du bare, ikke også? Altså, puff, så blev du bare lige til. Så bliver man stille. Jo, så. Hvem så fortæller dig, at jeg optager alt det, der I siger? Hvad? Jeg sidder og optager. I rører på YouTube. Nå, ja, men så er det du, der gør det. Du rører op på YouTube. Se, hvem der uploader først, jo. Ja, det kan du bare gøre. Oh shit, I feel a war going on. Hvor mange er der så de videoer? Men det skulle da bare det med klamydia kende, ikke? Ja, klamydia kende. Det ved jeg ikke. Jeg kunne lige opskrive den her video. Hvem er ham, klamydia kende? Ja, det er det. Du er sej. Ja, lige præcis med. Jeg føler mig også ret sej. Nej, det kan du godt. Så ven, du er sej. Ja, jeg har min søde ven, det er også. Jeg ved godt, du er fandme en stødende kommentar, det må jeg sige. Du er sej. Hallo, K-borg. Du er sej, selvfølgelig også. Altså, fandme skal I have fedt på det også. Altså, du er simpelthen så sej lille ven. Well, it's well på Klostien. Well på Klostien. Jeg kan godt høre, hvor han klamydia det er fra. Ja, men altså, klamydia, ikke også? Det gør også lidt for hjernen, så I kan godt forstå, hvorfor det sådan svinger op og ned, ikke også? Det er det samme ham der. VK noget. Ham med den der dyne, jeg ser piltede og sådan noget. Ja, jeg er helt enig. Du er så klog. Det sagde jeg jo ikke. For helvede, jeg sagde, der var kæmpe, det hører der jo men det er lige faktisk skal suge igennem røvhul op i tøren her. For helvede. Ja, jeg hører, du har erfaring. Ja, altså, jeg har prøvet, men det er sgu ikke til, fordi der er andre sugerør, det er til at, ligesom, at få den der sugerør til at blive længere, ved altså, det er sgu ikke til. Bruger du dem med knæk, eller hvad? Ja, og så går det sgu af, ikke? Ej, altså, så skal du så sig ud, mand. Ja, men altså, jeg synes det sgu ikke rigtigt, det er ikke. Hun er fucking sindssyg, mand. Ja, med? Nej, men. Du er sindssyg, man. Hvad fanden er det for dem, mand? Ja, han er på et eller andet op i røven. Har du lukket ham derude, eller hvad? Han er ved at få fjerne sin klamydia. Det kan jeg også. Jeg kan gøre det der bedre end dig. Rummer. Det kan jeg også. Ja, det kan jeg nemlig. Det kan jeg også godt. Jeg tisser Lina, Jeg kan gøre det her 20 gange bedre. Nice, voice changer. Woo! Så kører vi, drenge. Yeah, that's what I'm saying.
Ja, så er der bare par til. Så stikker han af, men det kan han godt glemme alt om det. Nej, jeg tror, han skulle til lægen. Hvad fanden laver han? Han skal med. Skulle da ikke bare det ikke, mand? Jeg er ligeglad, han skal